Hvad er det, du har taget med ind i mit hus? Dem, du kender fra julekalenderen, er tilbage. Vi ved enige om, at det er bedst, at vi aflyser brylluppet. Hun har en hale. Sejt. Det kan være, du er et magisk væsen. Der findes ikke magi. Er vi veninder? Selvfølgelig. Trollehjertets hemmelighed. Hvad er det, der foregår? Så kan jeg begge blive til menneske. Tænk, hvis der var magi, hva? Men du tror jo ikke på det. Kommer snart på DRTV og DR1.